Det hele startede i en kemitime, hvor min lærer foreslog mig at søge ATU, da hun mente, jeg var egnet. I det sekund begyndte mine tanker at spire. For mig har det altid været sjovt at lære, lige meget om det er noget inden for sprog eller naturvidenskab. Generelt finder jeg virkelig mange fag og emner interessante, og jeg elsker at lære nye ting og forøge min viden. Grundet dette vil ATU være det helt rigtige for mig. Men nu er viden ikke bare noget, jeg finder glæde i at få. Viden er noget, jeg stræber efter. Selvom jeg hver dag lærer en masse nye ting og får ny viden, er dette ikke helt nok for mig. Jeg elsker at lære noget, og jeg synes derfor, at jeg ikke får lige så meget viden i skolen, som jeg ønsker. Udover at ATU vil hjælpe mig med at udvikle mig som person, vil akademiet også give mig en masse muligheder for at prøve mange nye og spændende ting og skabe fede oplevelser. Måske vil akademiet også hjælpe mig med at finde ud af, hvad jeg vil være i fremtiden. Jeg vil også møde nye mennesker, som har de samme interesser som mig selv. Med dem kan jeg snakke om de mere akademiske eller nørdede emner, hvilket jeg ikke kan med alle mine venner nu. Og jeg vil skabe en masse nye venskaber, som forhåbentlig kan vare længe ud i livet. Jeg engagerer mig meget i de ting, som jeg finder spændende og interessante. Hvis jeg kommer ind på ATU, vil jeg også prioritere akademiet og dets workshops meget højt og lægge mine planer efter akademiets kalender, så jeg aldrig går glip af noget.